Så blev det altså endelig tid til at få skilt spillene af. Og som I kan tyde hernede, så trænger det i den grad til det. Så alt det her, jeg var lidt ude i at købe et rebuild kit, men lad os nu se, jeg tror at det meste det bare trænger til en god gang rengøring. Og muligvis de 2 slanger her fra regulatoren af, de er altså ved at være lidt møre i det. Så måske kommer der 2 nye på. Så lad mig bare få banditten deraf, og de 4 nederste spændebånd. Og så lad os få luftfilterkassen af. Så er det klar til rengøring. Let's go! Den nye forgaffel her, der har vi altså de 2 stop her. Og de er jo ikke lavet til det originale K100-stel. I og med de gaffelben her, de er noget tykkere, da det her jo er en upside down. Det vil sige, hvis du forestiller dig, at du bare vender den her på hovedet, så du altså har stemplerne sættende herop. De er væsentligt smallere. Så det resulterer i, at hvis I ser her, og jeg drejer stille og roligt ud, hvis jeg kan med en hånd, så kan den altså komme til at støde på tanken henne. Og min tanke er, at vi kører den lige til øllet omkring der. Og så måler jeg simpelthen det stykke, vi har her. Og så skal vi altså på en eller anden måde have lavet den klods der. Den skal vi meget gerne lige have lavet en bit større. Så skal vi have lavet en plade her. Og jeg har godt nok gået og grublet noget videre over, hvordan og hvorledes. Jeg regner med, at batterikassen kommer herop. Og i samme omfang, så laver jeg en plade til holderen her, til selve sædet. Fordi det her det er alu, og det her det er jern.
så jeg kan desværre ikke bare svejse det her på. Så ideen er at få bukket en plade. Starter nok med lige at lave en prøve. Så må vi se, hvor det bærer henad. Vi kan lige så godt bruge de her huller her. Så lad os da gøre det. Lad os få lavet en plade. Og når jeg så har mål und so weiter, så kan vi altså lege med den forgaffel her. Let's go. Så er vi tilbage med en lille opdatering. Og det resulterer i, at vi skal altså hen og have splittet den af. Fordi nu skal stille altså til autolakkeren. Så behind the scenes, der lavede jeg altså lige en lille plade til ECU'en, der kommer til at sætte heroppe under. Like so. Som jeg synes er blevet rimelig fin. Så tanken er, at den kommer altså til at blive boltet ned sammen med selve platformen, som vi har her. Og så lavede jeg en template til batteriet. Der går jeg altså med et batteri fra noget, der hedder Ultrabat. Det vil sige, at i stedet for den store klump her, der kommer vi altså til at have et batteri, der er den størrelse der. Så det er betydeligt mindre. Målene de var på hjemmesiden. Så jeg gik selvfølgelig bare lige ind, tog de mål, og så lavede jeg altså bare lige en lille boks, en plade af det. Og så er min tanke, at batteriet det skal kunne slides ind her, i form af en kasse. Og så bruger jeg altså de to pinde, der er her på det originale stel. Der laver jeg altså lige gevind på, og så har jeg svejset en plade i her. Så tanken er, at der kommer 2 øjer ind her, og så kommer kassen ind over der, bliver boldet på, så hviler batteriet herpå, og der tænker jeg muligvis, hvis det er nødvendigt, der kan jeg altid bruge 2 huller. I den bandit her, der er faktisk 2 i den plade jeg havde liggende, til nogle vinkelbeslag, hvis det nu er, så det ikke ligger og rasler rundt. Så den plade er svejst i, og så har jeg lavet den kasse her, som sagt, til styrboksen. De skal lige svejses hele de her, og så skal vi faktisk bare have den splittet af, gjort den klar til maler. Så lad os få fronten af, forgaffelen, hele banditten der. Og så skal vi faktisk bare have svejst færdigt
på undersiden af det bracket der. Det er det. Let's go. Så har jeg faktisk skåret på den første tap nu, hvilket jeg synes er blevet mega lækkert. Focus boy. Like so. Så vi skal bare lige have smækket den her bandit på igen. Så det jeg gør, det er, at jeg sætter lige lidt pres på, trykker ind imod stillet, og så kører jeg gerne lige en god omgang, så meget som muligt. Vender vindjernet, og så kører jeg så bare på. Så når den er ordentligt fat i det, så kan man gå ind og bruge en pull-grip, hvis det endelig er. Lad mig få snittet gevind på den her. Så har vi fået svejst herinde og hernede også. De skal bare lige stives rent, de svejsninger her. Og så er vi faktisk klar til at skillenstillet er. Få det klar til maler. Den lille tab her, den undrer I nok over. Hvad fanden er det, han har lavet? Det er til bremsvæsbeholderen. Så hvis jeg lige prøver at tage den, så I kan se, what he's talking about. This one. Så jeg synes det blev rimelig lækkert det her. Og der kommer sådan en lille fræk beslag, der altså passer med vinklen på den bandit her. Så det går jeg med, i stedet for at få beholderen til at sætte herude omkring, så kommer den altså til at sætte herinde, sådan godt skjult. Så der bliver lige lidt med det bracket her, der kommer på ved generatoren. I og med stillen, det blev en svejser, der er kommet en stiver på tværs. Der skal nok lige laves en lille fin kant her. Og så regner jeg med at lave et lille udhak her, et lille snit til slangen til bremsvæs selvfølgelig. Den kommer til at vandre den her vej. Eventuelt i noget holderværk. Og så ind ud og op til. Let's go.